Goddag, det er fra Lift Tennis News. Hvad er det for noget spændende, I har fundet her? Jeg kan godt se det. Det er hjemme hos Søren Peter. Jeg kan godt se det, vi starter. Vi ser det her, så stopper det. Anlægsstarteren Søren Peter har svinet så meget, at vi er nødt til at rydde op. Sikke noget, men der er nogen, der hævder, at det er nogle fortidslevn. Er der ikke noget om det? Det er helt klart fortidslevn, men vi har faktisk vi har lige fået støbt fundamentet til et nyt klubhus. Ja, det skal simpelthen stå her. Det skal stå heroppe bagved, og her har vi terrassen. Fadølsanker i midten og bordbænkesæt. Det bliver super fint. Jeg skal lige ind i billedet. Må jeg spørge om en enkelt lille ting til? Hvorfor har I ikke for længst udgravet det her glimrende fundament til et nyt klubhus? Ja, det er meget mærkeligt. Vi har jo først lige opdaget, at det forefindes her. Ja, hvordan kom I vi har på... jo haft hyret anlægsgartner ind i dag. Ja, hvordan kom I på sporet af, at det var der? Jamen, der var en, der begyndte at grave, og så vi lige, så stødte vi på noget hårdt. Fantastisk. Ja, det synes vi egentlig også. Det er ret fantastisk. Det skal da bare udnyttes. Det skal udnyttes. Ja. Det skal udnyttes. Ja, men det bliver det også. Tak for kommentarerne.